Jeg hedder Nini Karpatoff og har arbejdet som professionel hundelufter siden 2004. Nu har hun lige fundet noget selvfundet legetøj. Legetøj er nok noget af det allervigtigste, fordi når du forlader din hund for at gå på arbejdet, så er det godt, hvis den har mulighed for at bruge sit hoved. Det kan være nogle af de her flasker, hvor godbiderne eller hundefoder ligger inde i flasken, hvor den skal bruge sit hoved til at få fodret ud. Du kan også lave nogle søgeøvelser i lejligheden og placere hundefodret rundt omkring i lejligheden. Og så når du går, så lige smide et par godbidder ud og så sige søge. Så skal hunden bruge sit hoved, og det kan den nemt få en halv time til at gå med. Og så bliver den træt igen, og så på den måde, så stimulerer du din hund. Og det gør det nemmere for dig også at have den til stor glæde for jer begge to.